De laver mad. Vil det smage over det? Kasse? Nej. Kasse, han kom tættere på. Det er fordi, der er direktør til stede her. Vil I ikke have noget? Tag, griserogn, kom. Hej. Der er griserogn, vil I smage? Det bider ikke der. Skal det være? Det er da godt nok, hvis I bor dernede. Ja, det har vi ikke hørt noget om endnu, jo. Snart. Ja. Ej, Hej, farmand. Hej med dig. Har du været ude at flyve? Nej. Du kan prøve at gå og kigge ind i sugen. Vi skal ikke banke med, nu skal nogle af de andre børn også have lov at prøve. William, husker du din hoved? William. Aarhus, der er en masse mennesker, der er kommet for at se os. Tusind tak alle sammen, fordi I er kommet, og vi er ikke klap af bestillingsforskeren. Hvad hedder du? Christine? Hvad lugter der? det lugter af hash. Har det store kamera, fordi så skal man længere væk fra den måde bagefter. Så det er skarpt der. Så er der stort smil. Rigtig godt. Ja, kigger her til mig. Det er klar igen. Christian, du kommer lige lidt længere frem i billedet. Ja, sådan. Kig til mig. Det er flot. Bagtemperatur på det kører han så herinde på alle 4 kameraer på en gang. Han har jo kun 2 hænder derude, ikke? Jo. Så Der er kommet så mange. Velkommen til togvognen. Det er jo herude, Kåre og jeg, vi har vores lille går og huserer og bygger ting. Kåre kunne desværre ikke være her i dag, så det er kun mig, der er her. Men jeg har taget en række forsøg med, som jeg viser jer. Et lille kort show her. Det første, jeg har taget med, det er noget, de fleste af jer godt kender, og som er noget sådan ret almindeligt. Jeg har det stående hernede bagved.